Bogen Prins Faisals Ring foregår i det 16. århundrede og en ægte sørøverhistorie. Vi følger den 14-årige dreng Tom Collins, som drages af havet, pirater, guld og eventyr. Tom er på mange måder en helt speciel dreng, både med sine grønne øjne og røde hår, men også sin stædighed og ikke mindst nysgerrighed. Tom drager ud i verden, og på hans vej møder han sult, sildehajer, en smuk pige, slaveri, Lucifers støvle og pirater. Han kommer ud på alverdens udfordringer, hvor han på forunderlig vis undgår at blive skudt, dolket, hængt og druknet. Tom vurderer situationen. Det er selvfølgelig bedst at holde sig indebords, og når nu skipper accepterer, at slaget er tabt, og at harpunen må blive hos hajen, så er der ingen grund til at være stædig. Men Tom vil ikke tolerere at blive snydt, og slet ikke af en død fisk. En harpun er nytteløs i skallen på en sildehaj. Selvom Prins Faisals Ring er en tyk bog med lange kapitler, er den hurtigt læst, fordi man drages af Tom Collins' spændende rejse.